vise, hvordan man bruger en podagi. Nu lægger jeg lige mit barn. En podagi, som er et asiatisk bæreredskab. Det ligner bare et forklæde, faktisk. Det er som to. En strop med en firkant ned efter. Ligesom et forklæde. Ja, man bruger den på ryggen. Jeg tror ikke, man kan bruge den på maven, men det er jeg lidt usikker på, så det ved jeg ikke. Tager sit barn og sin bodegi og lægger op her. De skal have, nu sætter jeg lige mit knæ op, så mit barn er nede at sidde på. De har stropperne under armene. Nu må jeg lade vælte. Så får man sit barn om på ryggen, som man nu gør. På den måde, man har lyst til at gøre det på. Man kan også lave et hip scoot. Så er der armene over, og jeg har en god spænding her. Undskyld lige for stolen, men det er lige det bedste, jeg lige kan klare nu. At lige få sit barn ned i den rigtige højde. Flakken her er det, der giver sæde. Og sædet fikserer man så med skulderstropperne. Og den er lige snor. Dut. Skulderstropperne under armene. Krydser under numsen. Over det første ben. Og under. Eller over benene, og så under til den anden vej. Så. Og så skal de have fat i stoffet her. Dudelut. Der kan man binde en knude. Her. Eller. Jeg håber virkelig, I kan se, hvad jeg laver på den her sol. Eller føre det op. Og lave en tibetansk afslutning. Ja. Så. Det er det. Super praktisk og anvendeligt bæreredskab. Det fylder ingenting. Og nemt at have med i tasken. Så kan man rundt, når man laver mad. Kom så. Men håber, I kunne se noget på solen.